Der kommer lige en blinker. Nej, det gjorde der ikke. Ikke i dag. Ikke i dag. Det var ikke en blinker. Og nederen. Fuldstændig stræd. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumpas. Min kanal. Velkommen til. Jeg står på vej ud af døren, og det er simpelthen, fordi min datter, hun skal køres til Hobro. Sjov nok igen her til morgen. Jeg er bagefter i tid. Klokken er 6:02, og radioen kører allerede herom. Jeg var jo grundet lige nødt til at slukke, for ellers kan jeg ikke få sagt et ord. Ja, det er det sure barn, jeg har. Så hurra for mig. Vi har fået lukket Kirsten ind, og det er også godt. Og radioen er tændt, og det har også godt. Og barnet har hjulpet mig med at gøre det hele her til morgen, så hurra for hende. Hun er bare så dejlig, når hun lige hjælper mig der. Det må jeg nok lige have lov til at sige, ja. Den lille borgeren deromme bagved, den her søger hjælpe mig. Så det kan jeg ikke brokke mig over det for en gangs skyld. Må jeg finde en anden, der brokker mig over. Jo, nu er der stillhed, kan jeg se. Hun står allerede i gang med at danse. Ja. Yes. Ja. Godt. Vi ses nede i Hobro. Nej, far. Åh, jeg ved det godt. Åh, YouTube, jeg klapper jer i klumpene. Klapper jeg i klumpene? Det kan godt. Det skal du kabel ud nu, fordi... Nej, jeg skal ikke klippe noget. Du skal ikke sige farvel til mig i dag. Nej. Fordi det? Nej, jeg skal ud og sparke dig. Nej, du er bare skynde dig. Hvem kommer først ind, mand? Kom med, din lille lortunge, mand! Kom med, din lille lortunge! Smadrer dig, mand! Mit barn mobber, og jeg vil ikke have det. Hvad? Jeg kan godt komme med. Nå, så du vil gerne have en krammer alligevel. Elsker dig, Emma. Jeg elsker dig meget hårdt, kan du mærke det? Du er travlt, far. Du prøver at lide sådan ind i min... Det var godt, så ved vi, at den sidder fast til næste gang, du skal bruge den. Estøks barneaflevering. Hun mobber. Jeg bryder mig ikke om det. Skal delen ikke mobbe, så vil mit barn samtidig. Nå, det er mandag morgen, det har jeg slet ikke fået sagt, men det er der vel ingen grund til at sige, jeg ved det ikke. Og jeg har fundet ud af, at jeg kan ikke løbe. Det er hårdt at være tyk. Det er hårdt at være fed. Det er hårdt at være... Deform. Rund også en form. D-form. Rund form. Høj form. Det er mandag. Der er pensionist. Der er kørsel. Der er skolebørn. Der er lidt sygemelding på to af mine elever. Det er ikke den første, det er den anden skolebarn. Og så er der en afmelding på højst sandsynligt 12-turen hjem. Ej, jeg tænkte bare lige, om det var min læbepige, der... Om hun er med om mandagen hjem, eller hvordan det er, det kan jeg ikke huske. Men det går nok, det går nok, det går nok. Mobber jeg også? Ja, jeg skal altid kigge indad. Og det skulle vi have haft i slow motion, så I ser sådan noget flest, der bare havde blævret helt vildt. Jeg kunne mærke det. Så er jeg på vej, og jeg tror bare lige, vi siger, at vi ses over i Busselusse. God morgen endnu en gang, eller god hej, god velkommen, god noget. God frisk, god mandag. Godmorgen. Det er mandag, det er morgen, det er... Hvordan er det? Det er sådan en julesang, der hedder det. Et eller andet med det. Det er december, den dejligste tid for nisser især. Bla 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 bla. Ja, det var noget mærkeligt. Men det er den sang, og den har været to gange inde i mit hoved, mens jeg har tænkt den tanke. Ikke bare i dag, men også for nogle tid siden. Også her på vloggen. Hvorfor smagte det af sæbe? Jeg skulle da ikke spise sæbe her til morgen. En dejlig sæbe. Det var da lige det, jeg havde brug for. Jeg ved. Så kommer der boble ud. så er der noget galt. Jeg sværger, at jeg smagte sæbe. Det var ikke lækker. Det var ikke lækker, bitter salt. Jeg åbnede en dør. Okay. Derfor. Jeg åbnede en dør, der skete ingenting med lyset i kabinen. Og det er jo ikke så smart, når man gerne skal kunne se, hvad man laver. Jeg har fået morgenmad. Det kan du godt høre. Det kan du godt fornemme på det hele. Det kan du godt mærke. Yes, lige præcis. Godt mærke. Godt fornemme. Godt synes. Der er ingen tvivl om, at det gør bare noget, ikke? Man bliver bare glad ved at få et bag og et mag. Eller mag og et bag. Det er nok med et bag. Jamen altså, ved du hvad? I min fritid, ikke også? Det er jeres brugspasser. Og jeg gør, hvad jeg kan for at understrege det, ved at for eksempel at skrive AKA med A-K-K-I. AKA. Jo. Jeg tror, at saftsus med det er lige det, Søren, vi er til at ræse der. Godmorgen, Søren. Søren siger ingenting, fordi han er på cykel uden lys. Slemme Søren. Slemme Søren. Søren, han er slem.
Og så har jeg lagt mærke til, at den brummer en del, når, det er, når kasseriet her det brummer, så brummer den der også. Og det vil sige, at den brummer så også ned over vores, grusvej her til det første skolebarn. Og jeg har ikke forsvaret de to skolebørn her, det er lidt nødvendigt. Det skulle jeg gerne have gjort. Det håber jeg lidt, jeg får tid til at gøre nede ved første skolebarn. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, andet det er mandag. Der er gang i den, sang i den, mere rum og genre to bang i den. Endnu en julesang. Det går godt. Det går godt. Vi er lige forladt december. Nej, vi er lige forladt januar måned. Og nu synger jeg december-sangen. Der er dog kun 10 måneder der til, Brian. Gud, ja. 10 måneder til det jul igen, og så bliver det... Åh, spørgsmål mig. Jeg bruger mig ikke om jul. Jeg gør, det gør jeg faktisk ikke. Og så juler jeg i alle de andre måneder. Der er vist noget. Helt galt i toppen af ham, der. Ja, det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Jeg kører hen med første skolebarn, og så starter jeg dagen. Og så ses vi imellem skolebarn og pensionist. Hvis der ikke kommer noget imellem, så ses vi imellem det i stedet for. Jeg går bare og siger, vi ses efter skolebørnene, de kører. Åh, smart, Brian. Det var så smart, at du lige kunne sige det. Det havde jeg slet ikke... Nej, det havde jeg heller ikke tænkt på, tydeligvis. Det er sådan en idé, der nærmest kommer kravlen op af en eller anden kasse over hjørnet. Du kunne jo bruge mig. Nej, gud. Ja, det kunne jeg også. Smarties. Vi ses, når du kører skolebørn. Hej så længe. Hej så på dag, så. Jo. Så har jeg fået kørt min skolebørn, og så er jeg på vej over til min pensionist. Der kom altså ikke noget imellem de to ting der. Det var bare lidt... Jeg ved ikke, om det er ærgerligt, fordi det er også træls at bare sidde og kukulure. Og det er alligevel 40 minutter, jeg skal sidde derude og glo. Det synes jeg ikke, at sprudere mig lang tid. Og bare sidde og glo. Så vil jeg hellere have kørt et eller andet i de 40 minutter, tror jeg. I hvert fald, når jeg ved, at jeg har en fast tur, og den tur... Men endnu mere frustrerende, det var at holde i fredag. Nej, hvad var det? Det var sidste mandag. Selvfølgelig synd for ham. Han var syg og dårlig og havde det ikke særlig godt og sådan noget der. Men der gad jeg godt, at den information nu kom videre ud til mig. Sådan, så jeg ikke behøvede at holde der. Jeg ved ikke, hvem det var, der fejlede i det, men... Og der skal jeg igen kigge ind her, for jeg kunne bare aflevere mit telefonnummer til ham og så sige, ring til det her, når du har brug for... Ja, ved du hvad? Det var da en super god idé. Tak fordi du sagde, at jeg skulle kigge ind her. Det er altid mig, der fejler. Åh, den lander så tit på en selv. Men altså, systemet skulle også gerne fungere. Optimalt. Et eller andet sted, så burde folk jo ikke have nummeren til chaufføren. Men de mennesker, der bør have nummerne, får også informationen ud. Og er oppe og klar til at tage imod informationen og kan videregive den også. I tid. Sådan er det med kontormus. De er jo sjældent op til tiden. Hvor vi andre, vi arbejder og har brug for info. Jeg kan ikke knurre det. Der var de delen imellem, det var. Det var heldig, man. Så jeg kører ud, og så planter jeg min mås derude et eller andet sted, og så ser jeg der en halv time, 40 minutter og kukke lure. Kunne det være, der var noget på telefonen, der lige skulle chittes igennem? Det ved man aldrig. Vi ses efter pensionist og lige før tankning. Det er det, jeg tænker i hvert fald. Hvis den har det skidt masse igen i dag, så er det ikke så godt. Så begynder det faktisk at bekymre mig lidt i stedet for. Jeg har kørt min pensionist på vej over mod tankstationen. Hvorfor skal jeg være så træt hele tiden for at dale Bobby Olsen? Ja, det er Bobby Olsen, ja, det er Bobby Olsen. Når man nu sidder i, hvad er det, 40, er det kun 20 minutter? Det tager godt 20 minutter om at køre ham fra A til B. På de 20 minutter, der når vi altså vidt omkring. Der når vi virkelig vidt omkring. Ikke fordi jeg er imponeret over, går man noget så meget omkring. Nej, det er bare det der med, at det er et godt selskab, vi starter stille og roligt ud. Det er ham, der ligesom fortæller, hvordan han har det. Og i dag, der havde han det. Han var stadigvæk træt, fordi de har været i Norge og besøgt sønnen. Og så sidder jeg og tænker, nå okay, det er da meget hyggeligt egentlig, og sådan, sådan, sådan. Og lige så kører snakken bare. Så er det alt fra at stå til ski, til langrand, til, hvad var vi jo inde omkring? Jo, vi var inde omkring gamle kærestepar og alt muligt, altså. Der er så meget af, når man først kommer i gang, og man sidder og tænker over ens liv, hvad man egentlig har lavet, og så ref. Men det er sjovt med mig. Jeg kan ikke bare sætte mig ned og fortælle dig en historie, eller huske tilbage på et eller andet, bare ud af det blå. Der skal som regel være en årsag til det, en anden person, der sidder og fortæller om et eller andet, hvor det så lige stille trigger det, jeg har af læring inde i hovedet. Så for eksempel, det har jeg ikke noget eksempel. Så det eksempel er lige ved lige. Det, som jeg lige ville lægge på bordet, det var ikke til at lægge, fordi jeg havde ikke noget. Min datter og jeg, vi sidder ude på motorvejen og sidder og snakker om hastigheder og hvordan folk de kører og sådan noget. Og lige pludselig så kommer der en historie op fra en gang, hvor jeg er et eller andet med et eller andet og kørte som død og med hovedet op i måsen og alt muligt. Overhældt i nødspor. Jamen jeg har været en sindssyg banan på et tidspunkt. Når det kommer til det med at køre et køretøj. Og det er hul i hovedet. Det skal jeg overhovedet ikke anbefale på nogen måde. Det er slet ikke det, jeg sidder og siger. Det vil jeg bare lige pointere. Det er ikke det, jeg sidder og siger. Jeg er blevet ældre, jeg er blevet mere fornuftig. Jeg må også sige, at trafikken har stadigvæk en gang imellem, hvor jeg får en hjerneblødning. Men der er grænser for ens hjerneblødning efterhånden, fordi man er ved at være
voksenforståelig og ansvarlig og fornuftig i et eller andet omfang. Også selvom man får en hjerneblødning. Det jeg vil sige med det her, det var bare mig og min datter, vi sidder derude, og fordi hun snakker om noget ude på motorvejen, så kom jeg til at tænke på noget, der ligger tilbage i min fortid. Og det er... Der skal snakkes, der skal trigges, der skal påmindes om noget jeg har oplevet, for jeg kan komme med en anekdote fra det virkelige liv. Det er ikke bare noget, jeg kan sætte mig ned og sige, ej, det er rigtigt. Nu skal I høre en historie fra dengang, da jeg var dreng. Dengang, da jeg var knægt, der kørte jeg bla. Sådan eksisterer det bare ikke inde i mit hoved. Og derfor så har jeg også partner, der samtidig har været sure på mig. Hvorfor har du ikke sagt det der før? Fordi det er aldrig nogensinde kommet op, det er aldrig blevet nævnt, det er aldrig været relevant. Det har ikke haft sin... Jamen, det er da en vigtig information, synes jeg. Jamen, det kan godt være, at du synes det, men det har jeg jo tydeligvis ikke synes, siden jeg ikke har bragt den op. Altså, da. Ikke fordi der er noget galt med kvinder, men husk lige at forstå det fra den anden side af også. Det er det med igen. Husk at kigge ind, fordi det skal jeg godt nok til at fortælle mig selv mange gange efterhånden. Men det der med at kigge ind, når du først begynder på det, så er det faktisk så er det nemmere. Så skal man bare ind i en vane og en rutine omkring det. Altså, det ligesom bliver en normal ting at gøre, når man står over for en situation, så husk lige at kigge ind. Husk lige at kigge ind. Hurtigt op i far, så man ikke til gene i trafikken, for det skal man heller ikke være. Men når man nu ikke kan huske ting på den måde, og det er ikke bare noget, man tænker, man slynger lige den historie ud, eller sådan en anden anekdote fra det virkelige liv. Altså det er ikke bare noget, man sætter sig ned og fortæller ved kaffebordet. Altså der er ingen årsag til, man fortæller det. Fordi det minder en om noget, fordi det påminder en om noget, fordi det trigger et eller andet ind i hjernen til at sige, hov! Bing, der er den her, du kan godt huske den, kan du ikke huske den? Den kan du godt huske, hvis du ikke kan huske den, så har jeg lige den her i stedet for. Eller en, der minder om, eller noget. Og det var sjovt, på 20 minutter, så fik vi det med, vent og drejt mig og min kære pensionist. Det var sådan set bare det, jeg vil sige. Kører over tanker, så kører jeg hjem, redigerer, og så er det sådan set det. Jeg beklager selvfølgelig mig, at I ikke fik noget lørdag, som I plejer, men... Og fredag blev lagt på en søndag. Det er jeg ked af. Det var lige sådan, det blev den her gang. Altså for dag. Så jeg håber, I har kunnet nyde jeres weekend-lørdag uden min tilstedeværelse i jeres lørdagsliv. Men I fik nogle heads up og nogle advarsler om det, at det vil forekomme, så jeg tænker, ja, så er I jo også, ikke? Ja, nemt. Ja, cool. Kør. Vi ses omkring 12 børn, tænker jeg. Det bliver næste projekt, næste køretur. Yeah! Jeg ved godt, at 12-turen var det næste, jeg sagde, der ville ske, men jeg havde jo ikke lige forventet, at min lille læbpige, hun ville skrive til mig og så sige, at hun ikke skulle hentes. Hvilke årsager, det ved jeg ikke. Jeg går ikke ud fra det sygdom, fordi hun var egentlig meget okay i morges, så jeg går ikke ud fra det derfor. Så jeg er på vej over efter min pensionist nu, så klokken er faktisk, hvad er klokken? Den er kvart over en i stedet for. Så jeg er på vej derover efter ham. Ja, jeg kunne godt have fundet på, du, hvis du ikke ville komme med den hastighed der. Det kan jeg godt sige. Han havde så travlt med at lukke det hul, jeg godt kunne have været i. Og så sætter hun kraftigt med farten ned foran mig. Hvad fanden har så travlt for at komme ind i rundkørslen for? Hvis jeg kunne have smuttet lige igennem. Og hvis jeg havde kørt ind foran hende, så var det sikkert dyttet. Fordi jeg sikkert stadigvæk godt kunne være. Men hun går i panik, fordi at... Det skal vi ikke snakke om. For helvede, Brianovic. Take your little together. Jeg ved ikke, hvad der kommer efter pensionisten, men det bliver nok ikke skolebørn med det samme, tænker jeg. Der plejer som regel at være noget af plads til et eller andet der. Fra 14 til... Fra 14 fra hvad? Hvorfor har de givet mig 30 minutter til at køre hjem på, når det tager 20? Det er sgu da vanvittigt. Hvad vej vil de have, jeg tager? Helt ud til hovedvejen, og så op igennem den hele næsten ude ved Støvring. Det kunne jeg da godt forestille mig. Ej, man bliver da bare lidt forundrende, fordi det tager 20 minutter om at køre derover, og den giver mig 30 minutter til et. Altså, regner det med, at jeg lægger bare traktor hele vejen, eller hvad sker? Er det på grund af sne? Sneen, der ikke er der? Jamen, jeg ved det ikke. Man bliver bare så... Hvad har de i gang i? Og vi får jo skæld ud af dem, der er derovre, dem, der skal tage imod dem. Fordi de ikke er klar til at tage imod dem på det tidspunkt, hvor vi kommer med dem på. Fordi vi er for tidlige på. Jamen, ja, så er det så spørgsmålet, hvem skal vi så... Hvem? De havde snakket om, at de gerne vil snakke med kørselskontoret om at lave tiderne om. Sådan, så vi henter dem til den tid, hvor de også skal afleveres. Altså, så de bliver afleveret til rigtig tid. Så vi kommer faktisk et helt kvarter for tidligt. Jeg henter ham 40. Og hvornår skulle jeg aflevere ham, det kan jeg huske. Men det er 22 minutter om at køre ham derover. Nok om det. Det regner lidt på forruden, hvis I har lyst til at vide det. Det er ikke fordi, det er spændende, det ved jeg godt. Men det er jo bedre end ingenting. Altså ikke fordi, vi ikke har vand nok i forvejen. Der ligger vand lige der. Det her, det er oppe på toppen af en bak. Jeg har ikke set den i bunden af en bak. Eller hedder det sådan en dal? Nej, det gør det jo ikke. Dal er jo, fordi bakkerne de er høje, ikke? Lidt ligesom en rebild bakker. Ej, det var ikke meningen, jeg skulle den. Det var lige et hul. Det er godt for dækkeren. Men nu kommer jeg selvfølgelig ikke med høj fart, så det er ikke så, ikke så skadeligt igen. Men der lå en mega vandpyt herovre på et tidspunkt, og den er der ikke
længere. Der er måske lidt tilbage. Ja, lidt tilbage kan I se, der spejlingen landet rigtigt. Ikke meget, men lidt er der. Lidt har også ret. Det har det til hvert til fuldt af også. Nej. Ja, det ved jeg. Jeg sidder lige og tænker på den smerte, jeg har i knæet, ikke også? Der var måske lige optimistisk nok til at sige, det hjalp totalt meget, den sædeindstilling, jeg har fået der. Det tror jeg ikke, det gjorde alligevel. Og muligheden forelægger, at den er gået i lænden nu. Hvis det ikke bare var, fordi jeg var alt for doven i weekenden. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Altså sådan en dag på divan starter i sengen. Det eneste, jeg stod op for, det var at vaske tøj. Og gik jeg i sengen igen for at glo lidt mobil. Og da jeg så og glo lidt mobil, så stod jeg op for at tage tøj. Jeg vaskede tøj, det gjorde jeg lørdag. Nå, søndag der har jeg så bare ligget indtil jeg ikke gad ligge der mere. Og så stod jeg op, og så gik jeg ind og satte mig på sofaen. Sad der og så film, indtil jeg ikke gad sidde der mere. Indtil det faktisk blev sengetid. Det kan godt være sådan en hel dag der i nedlagt tilstand. Det er måske ikke så sundt for ens krop, når man er blevet... når man har rundt 28. Pludselig løs. Nå, når jeg sagde det her den anden, jeg gjorde, ikke? Ej, det er der ikke nogen af der kan huske alligevel, så lige meget. Ingen af der kan huske. Top hemmelig. Jeg kører over hen til min pensionister, så kører jeg ham hjem, så er jeg spændt på at se, hvad der kommer derefter. Jeg formoder ikke, det er skolebørn. Det gør jeg ikke. Så har jeg forhentet og kørt min pensionist. Jeg har så fået en tur over til... Hvad delen er det hedder? Støvring, tror jeg, det var. Få en tur over til Støvring, kan det ikke passe? Jo, ned igennem Skørping. Jo, det er så rimelig logisk. Nej, det er ikke Skørping, det der. Jeg lægger ikke mærke til, hvad jeg har fået, men den kommer til at koste 60 kroner, så jeg har gjort Dankok-maskinen klar. Og det er et sæge, så det er ikke sådan, hvad den hedder, sådan en... Hvad her er det? Det er ikke en tyrestol. Ikke PT i hvert fald. Det kan være, der kommer sådan en lige etterpå. Det ved man aldrig. Min herre der, han virkede noget træt i det i dag. Så siger jeg så ved at gabe kæben af led. Det var da genialt. Og så får han lige sådan en... Kaninkanon! Jeg ved, der er noget, der er en t-shirt-kanon. Jeg ved også godt, at kanin og kanon, det er bare et enkelt bogstav. Er det ikke det, du skal flytte? Nej, K-A-N-I-N-K-A-N-O-N-K-A-N-I-N-K-A-N-O-N. Jo, det er et bogstav. Det er ord I, der skal byttes ud for Dalen Brianovic. Og skal der Brianovic. Hvad synes I om mit bobord I er non, hva? Hvad synes I om det? Jeg synes, det er fedt. I synes, det er fedt. Det er jo godt. Så er vi enige. Hvis I ikke synes det, så må I gerne lige fortælle mig, hvad den ene kommentarfælde ved, så synes. Kære Nonte. Jeg har fået halsbrand endnu en gang. Kæft, hvor er jeg træt af det, mand. Jeg har lige haft en tur med to kunder på én tur, altså. Og det mest mystiske af det hele, det var, at den, jeg samlede op først, skulle med frem og tilbage, og personen boede faktisk dernede omkring, hvor jeg samlede personen op. Så forstår jeg ikke, man ikke bare lægger den anden forrest, fordi... Ja, hun var næsten ikke færdig dengang, da jeg kom op, faktisk. Så er det nok derfor, man ikke har gjort det. Godmorgen, Brian! Jo, jeg kan også, ja. Men alligevel, så jeg kører ned for at hente en ned ved en tandlæge, og så kører jeg op for at hente en op ved noget genoptræning. Og så kører jeg hende fra genoptræning ned i midtbyen, ned til hende selv. Og så derefter, så skulle vi en tur til Skørping, hvor jeg så også har mine skolebørn. Den tur har jeg fået trykket ud, så den er der også styr på. Jeg har lige en ting, jeg skal vise jer her. Dengang, da jeg var ungere, og det er ikke så lang tid siden, det er som i... så er vi overhovedet ikke særlig siden. Brian læste Kick-Ass Ride. Ikke også? Kick-Ass Ride. Og der tænker jeg bare, det er simpelthen for humoristisk. Det er simpelthen for humor. Det er simpelthen en by med humor. Ikke også? Det er fedt. Så tænker jeg, den lille tur der, det var det, man kaldte Kick-Ass Ride, ikke? Nej, der står Kiss and Ride. Der fandt ud af det, der blev jeg skuffet. Jeg synes, det var bare sådan, Kick-Ass Ride. Okay, og den skal jeg ind og prøve. Og så kan man ligge der. Det synes jeg selv, det kunne være meget skægt. Det havde været en kommune, det havde været en by, det havde været en et eller andet med humor i hvert fald. Det er helt 100. Men de bare valgte at kalde den Kiss and Ride. Det var ikke særlig fedt. Det er sådan, så tænker jeg, det var bare anti-fed. Det var ufed. Det var bare alt andet end fed. Jeg kører op og henter mine skolebørn nu. Og så kører jeg skolebørn hjem, og så ses vi. Så ses vi lige deromkring. Hvad hedder det? Lige deromkring, hvor jeg har læst børnene af igen. Yeah! Så indtil da. Ej, det er jo ikke så længe. Så hold jeg munden. Til lige om snart. Boop! Sådan der. Kunne man næsten have sagt, og så havde jeg været, så havde jeg faktisk været der, så havde det faktisk været der, hvor det havde været mig på ny. Vi ses ude i fremtiden. Så er skolebørnene godt nok lige afleveret. Be quiet! God damn it! Så er skolebørnene afleveret, og jeg er på vej hjem igen.
Der er ikke sket så meget i dag. Der er ikke sket noget spændende, sådan, hvor man tænkte, wow, faldt lige på numsen over det der. Og så var det mand, der oven i kød. Jeg har jo en skeptisk ged. Ikke derhjemme, men i min vennekreds. Så han har været skeptisk ged. Men nu flytter han til Bornholm, og langt væk hjemmefra. Altså, men han flytter til Bornholm, det er i hvert fald pointen her. Og den skeptiske ged, den er meget glad for mandag. Det var faktisk det, jeg egentlig bare frem til at sige her. Det var sådan set, mandag er guld for ham. Han synes, det er det fedeste af det fedeste. Fordi du begynder en ny uge, der begynder nogle nye ting. Du tager hul på et nyt kapitel. Nye udfordringer, nye dab. Jo, men de gamle udfordringer fra sidste uge kan jo godt fortsætte ind i den her uge. Kan de sagtens. Men han så det bare som en ny begyndelse. Og det synes han, det var mega fedt. Han hader søndag. Hader dem som pesten selv. Eller i hvert fald tæt på. Undskyld hjemme, hvis det er, at det var for mig der, at sige, hvis du gerne vil have haft det som en hemmelighed for resten af verden derude. Nu ved verden det. Nå hjemme, ellers har det godt oppe i Sjælland. Jeg håber, nej. Bornholm. Jeg har forresten en øbo, der kommer til... Jeg har en teknoøbo, der kommer til Jylland næste weekend. Så jeg tror lige udover, at jeg skal køre frem og tilbage og til Tyskland og sådan noget, så kører jeg lige ned til Aarhus. Og så siger dags til hende, fordi det, jeg har aldrig rigtig mødt hende. Og jeg tænkte, det må være på tide, at vi lige får det overstået, det kapitel der. Hvor vi lige siger, hej dag, nå er det sådan, du ser ud fysisk. Ej, hvor blæren. Det er bare sejt. Det er cool. Det er okay, det er godt. Okay, godt. Hej. Så, yes, det tror jeg, det er det, jeg satser på. Jeg vil næste weekend, lørdag, Tyskland og Aarhus. Yes! Jeg tager hjem af min datter, hun skulle gerne af en eller anden årsag blive kørt hjem. Jeg ved ikke lige hvorfor. Så jeg måske jeg heller ikke skal forvente hende til aftensmad i dag. Det er det, jeg heller ikke. Simpelthen, det er bare en dag, det går at lave planer, halve planer, uden at fortælle mig de hele planer. Så der var ikke noget med, at vi skulle have... Møgung. Det går nok. Jeg finder bare på noget andet. Jeg skal nok klare mig. Vi skal nok klare sammen os to. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbast. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Vi ses i Montierle. Hold det flyvende.